Marvin her. Jeg har i dag med Tyr Black Hawk Racing Mirror, og det er til børn. Jeg har her modellen. Den kommer i et simpelt pop etui her. Så hvor du egentlig bare tager brillen ud sådan her, en lille slide funktion. Og så har du egentlig brillen. Den er her i grøn og blå. Super fed design egentlig. Men ellers så er brillen faktisk meget simpel. Jeg prøver lige at folde den ud, så I kan se den ordentligt. Her har vi den. Og den føles faktisk rigtig, rigtig lækker. Jeg prøver lige at smide den på, så man kan se. Får lidt en mørk linse her, hvilket jeg tror, den er super god, hvis du er under omstændigheder, hvor der er meget lys. Der vil den være super, super god. Og så føles den også fleksibel, som den skal være rundt omkring båndet her. Og så er der også et par næsebor her i, så man kan tilpasse den til sin egen pasform. Super lækre baller.